Altså, af alle de her uidentificerede flyvende ting og sager, der ligesom er, der kan 99% af det forklares. Og den interessante del er jo den sidste del af det, som ikke kan forklares. Er det en af de her, altså, er det en del af den ene procent, der ikke kan forklares? The U.S. Navy has finally acknowledged that videos appearing to show UFOs flying through the air are real. We're definitely not alone. Absolutely, the data points empirically that we're not alone, yeah. There's footage and records of objects in the skies that we don't know exactly what they are. Det her UFO-fænomen i den her lille bygning Sarsuaq er velkendt. Der kom 3 frem bag fra fjeldet, og så nogle sekunder efter, ja, måske et halvt minut senere, så kom der 2 frem også, som fløj direkte til værs, altså. Den skifter jo retning. Ja, den flyver sådan. Den skifter retning jo. Det er gakkelagt det her. Jamen, det er det. Det er det jo. Så vi er her. Eller så er det jo den her retning, det er set i. Første aften, jeg var med derude, der var de meget kraftige. Ja. Altså som virkelig kraftige. Ja. Det lignede jo sådan en projektor fra en helikopter, der kom flyvende næsten. Ja. Altså. Er der spøgelser i Narsarsuaq? Der er nogen, der siger, der er spøgelser i Narsarsuaq, ja. Men nu er vi nede ved havnen, hvor der ikke er ret meget lys. Og nu sætter jeg lige noget kameragrej op. Ja. Det er der. Det der var ikke satellitter. Ja, det så godt. Ja, det så godt. Nu har jeg jo lavet det her i 12 år. Altså, jeg har ikke set noget, der opfører sig på den måde der før. Altså, det er et eller andet fænomen, der udsender et lys af sig selv. Hvad tænker du, det er? UFO'er. Det må det være. Altså, han ved udmærket godt, hvad det er for et projekt, vi har gang i. Ja. Han ved godt, altså, hans ry og omdømme. I vores kultur er det meget åbent at snakke om overnaturlige historier, oplevelser og den slags, og det er meget accepteret. Dine øjne ser en verden, jeg ikke ser. Jeg kan aldrig nogensinde vide, hvad det er, du ser. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg føler også, at der er sådan et eller andet på spil, eller han er nok også meget mig selv, ikke? Andet end et eller andet lysfænomen, som ingen ved, hvad er.